Okay, værsgo. Det her. Det er hvad det er. Det er slik. Det smager godt. Nemlig. Det giver sådan noget her i munden, og det springer af helvede. Det er ikke sjovt på en måde. Ja. Vældig kameraet, den der var. Det er sådan at se, hvor der er mange rapper. Ikke så meget. Altså, det er ude. Nej. Jo. Jo. Aha. Ja, okay, så kommer jeg mig. Så. Kæft, fuck. Okay. Jeg vil moonwalking. Mine fødder nu. Jeg kan ikke se det. Jeg vil oj, hvor er det rart. Og så har vi den fandme rekorder. Okay, så det var så videoen her.